Rosenholm Kommune er centralt placeret, faktisk som hjertet i Danmark. Rosenholm Kommunes erhvervsliv har kun 20 km til container- og færgehavn i Aarhus. Tirstrup Lufthavn med internationale forbindelser nås på ca. 20 minutter. Der er cirka en halv times kørsel til færgeforbindelsen Ebeltoft, Sjællands Odde og til Sverigesfærgerne i Grenaa. I Rosenholm Kommune trives mere end 350 større og mindre virksomheder. Nogle af dem er startet i Rosenholm Erhvervscenter, som for eksempel Demva Electronic. Rosenholm Kommune har 3 erhvervsområder: Hornslet, Mørke og Lime. Vilomix Danmark A/S ligger i Lime. Virksomheden fremstiller blandt andet specialfoder til landbruget. I Mørke ligger flere af kommunens store virksomheder. Milliken Denmark A/S fremstiller støvabsorberende måtter, som eksporteres til store dele af verden. Virksomheden har som den første i Danmark opnået ISO 9001-certifikatet for sit kvalitetsstyringssystem. En af kommunens 6 møbelfabrikker, Michael Laursen 1989 A/S, ligger også i Mørke. I Rosenholm Kommune er det højteknologiske område godt repræsenteret. Her er det maskinfabrikken Varo A/S i Hornslet. Hornslet Møbelfabrik A/S er en af verdens største producenter af finere kabinetter til elektronik. Hornslet er Rosenholm Kommunes kraftcenter, hvor administrationen er placeret. På Rådhuset, hvor målsætningen er hurtig sagsbehandling, finder erhvervslivet gode samarbejdspartnere. Også i teknisk forvaltning er en hurtig sagsbehandling en selvfølge. På erhvervskontoret finder man via erhvervsdata hurtigt underleverandøremner med mere. Både for private og erhvervslivet er de trafikale muligheder i Rosenholm Kommune gode. Der er hyppige bus- og nærbaneforbindelser til Aarhus, jernbane til Grenaa og busforbindelser til Randers og det øvrige Djursland. Den kollektive trafik og de gode vejforbindelser er et af Rosenholm Kommunes stærke kort. Arbejdskraften i Rosenholm Kommune er veluddannet i kraft af de mange uddannelsestilbud. I kommunen tilbydes blandt andet merkonom- og teknonomuddannelser. VUC tilbyder uddannelse på HF-niveau, og desuden er der almen voksenundervisning på aftenskolerne. Inden for 20 km fra Rosenholm Kommune ligger AMU-center Djursland. Der er handels- og tekniske skoler, flere gymnasier, universitet, teknikum, forskerpark og handelshøjskole med mere. Rosenholm Kommune er i stadig vækst, ikke mindst på grund af det ekspanderende erhvervsliv, de fine trafikforbindelser og gode boligforhold. Alle boligtyper er repræsenteret i Rosenholm Kommune. Også ældreboliger. Detailhandlen er godt repræsenteret i Rosenholm Kommune og dækker et fuldt forbrugsmønster. I Rosenholm Kommune findes flere glimrende spisesteder. Et af dem er Den Gamle Kro med faciliteter af international kvalitet. Gode værelser og konferencelokaler er nogle af tilbudene. Børnene har det godt i Rosenholm Kommune, og børnepasningsmulighederne er gode. Man går ikke i små sko i Rosenholm Kommune. Der er 3 kommunale folkeskoler, hvor man er åbne for nye tiltag i undervisningen. Skolevejen er flere steder sikret ved et stisystem. Børnene har masser af udfoldelsesmuligheder, blandt andet i svømmehal, på rideskole og på fodboldbanen.
Også ungdommen og de voksne har gode udfoldelsesmuligheder i kommunens ungdoms- og idrætsforeninger med mere. I og omkring Rosenholm Kommunes 3 sportshaller og idrætsanlæg dyrkes et alsidigt og aktivt idrætsliv. Af andre muligheder er der blandt andet surfing og motocross. Rosenholm Kommune er rig på rekreative områder med mulighed for skønne naturoplevelser. Rosenholm Slot er kommunens turistmagnet. Her er der mulighed for erhvervsmæssige møder og udstillinger i historisk ramme. På det årlige dyrskue mødes land og by. Rosenholm Kommune byder også på underholdning. Blandt andet er der kombi med biograf og café. Rosenholm Kommune er et godt lokalsamfund i nærheden af storbyen, centralt beliggende i landet og med meget fine muligheder også for din virksomhedsetablering. Rosenholm Kommune, en aktiv erhvervskommune, hvor hjulene snurrer.